caralho. O Rui da Borracha já fez, não sei quanto. Esse negócio? Não. Menem. Beijo do vídeo, Renan. Pode ser mesmo, dá pro jogo. É. Já fiz esse tempo. Hvis han kan holde hele universet i sin hånd, så må Gud være rigtig, rigtig, rigtig stor. Og så tænker jeg lidt, at en, som er så lille som mig, kan være elsket så meget af en, som er så stor. Så fik jeg et billede af Gud, og det er sikkert, at jeg har hørt før, det der med at gennem de svære sider, det var den, der bar mig. Gud, han bar mig ind til lokale til eksamen. Og jeg tror på, at her på GAF, der vil Gud gøre det samme for jer. At Gud, han vil vende jeres liv 180 grader rundt, hvad det så end I har gjort. Han vil vise jeres store kærlighed og bare være der for jer.